Så har vi Stolpegårdens Kato, Annika Christoffersen sat i gang, og vi har også fået Frank Nalepa Ocean på banen snart, tror jeg. Jeg kan høre ham, lyder lidt i baggrunden. Og vi beder start nummer 16, Christian Wang Lauritsen og First Route, og er så klar. Og vi har en forløb i top 3. Christian Røsing Lindberg, Starlight W, derefter Sara Møller Petersen, og derefter igen Sara Møller Petersen, dog Polar, hvor det var på Lord Loretto. Nej, lad være. Ja, det skal. Ja. Du vil tegne. Ja, jo, nu skal vi se far. Ja, der er på en vej. Det blev til 0,63 Stofle og til 68,63. Det var starten for Annika Christoffersen. Rytter, der skal klare start nummer 23, Ulrik Morslev, start nummer 24, Pernille Brusel Madsen og start nummer 25, Sara Møller Petersen. Distriktsmesterskabet er programsat nu til at starte kl. 14:30. Det er